Hej sammen, og velkommen til den her video. Vi har lige ramt 100 subs, så derfor så skal der gøres noget helt vildt i den her video. Vi skal lave en af hver beacon, undtagen lige netherite. Det vil sige en diamond beacon, en guld beacon, emerald beacon og iron beacon. Og selvfølgelig en fuld af hver. Lige nu heroppe, der har vi sådan en misfoster beacon. Jeg har vist lige lånt en blok derfra. Men en kombination af en guld og emerald beacon. Vi skal selvfølgelig have en af hver. Og vi starter med det letteste. Emerald. Fordi jeg kan godt lide det, der er let. Nå, men i hvert fald. Og hvis der er nogen, der tænker, hvorfor har du alle de der shulker boxes? Det er sådan set også til raid farmen. Fordi nu sidste episode, der nu skal jeg se hvilken vej. Nå, men der shulker farmen kommer aldrig rigtig til at virke. Derfor så farmede jeg bare manuelt, eller ja, med hånden, med sværet, de her shulker boxes. Det var lige 20 shulker shells, det tog ikke så lang tid, det var ikke så slemt. Men så skal vi det her, det er raid farmen, okay. Så skal vi i hvert fald herhen. Og så har vi fået lidt Bad Omen 5. Ja, så er det bare ind til raid farm. Åh nej. Åh nej. Jeg har ikke det rigtige sværd med. Så er det egentlig bare at stå AFK. Jeg troede... vent, jeg havde helt glemt, at jeg ødelagde den. Jeg lagde jo egentlig det her med alle de shulker boxes der. Eller den der shulker box. Fik jeg ikke... Okay, det er lidt lang tid siden jeg sidst har spillet den. Fik jeg ikke lavet sådan en som med shulker boxes? Her har vi alle emeralderne og lidt totems. Og her har vi alle tingene til den der shulker box, det vi har snakket om. Og jeg tror måske faktisk... Jeg tror måske faktisk, det jeg tænkte på, vi havde bygget, det har nok været den hardcore-verden, jeg mistede, må det have været. Det er nok sådan, det er. Okay, så er de på vej herind igen med Bad Omen. Som I kan se dernede, nu ved jeg ikke, hvor meget I kan høre på grønne larmen fra raid farm, men dernede, der er der i hvert fald sådan en ting, som putter en masse items i, hvad hedder det? Det hedder i shulker boxes. Jeg har lige slukket for lyden, fordi det larmer, og det lagger, fordi, guess why, ikke? Okay. Jeg har en idé om, hvorfor det lagger. Okay, så er jeg tilbage med... Nå. Kan jeg få... Der. Her er der vist også lidt emerald. Ja, resten det er ikke så vigtigt. Og jeg ved ikke, om der også er emerald her. Jo, selvfølgelig er det det. Jeg tror ikke rigtig, at emerald bliver et problem. Og selv hvis der ikke er nok til den fulde emerald beacon her, så har vi også noget det andet sted. Selvom at det er jeg ret sikker på, der er der. Kan jeg huske fra sidste gang, jeg lavede på den anden sæson, hvor jeg lavede en fuld diamond beacon, hvor mange diamonds der skal bruge, eller hvor mange blocks der skal bruges? Ikke helt, nej. Fordi jeg har lavet en fuld diamond beacon før. Nå ja, jeg har også dem her. Jeg har lavet en fuld diamond beacon før. Der handlede videoen bare kun om diamond beacon, hvilket jeg synes var rigeligt på det tidspunkt. Men nej, 100 subs nu, hvilket det er super fantastisk. Men selvfølgelig kan vi da ikke nøjes med en normal beacon mere, eller fuld diamond beacon mere, som også tager lang tid at lave. Vi skal da... Nej, de skal da have lavet en hel beacon. Så jeg får lige puttet emerald over alt her. Så bliver den første beacon ud af mange en fuld emerald beacon. Og selvfølgelig skal den da powers med en emerald, fordi det er jo en emerald beacon. Hvad giver den os lige nu? Resistance 2. Det er allerede vil have. Nej, det er ej. Så vil jeg have regeneration. Ved ja. Den skal powers med en emerald. Det bliver den nødt til. Ja. Vent lige. Vi får lige. Hvorfor vi kun regeneration 1? Kan man ikke regeneration 2 sådan en her? Kan man? Nå, okay. Vi får begge dele. Resistance. Ja, det ved I hvad. Det kører vi med. Okay. Ved I hvad? Nu synes jeg, det er videre til en guldbeacon. Vi har allerede en del guld. Det her, det er hvad vi kunne lave af den med det guld, vi allerede havde. Så, ja. En slat. Men ikke nok. Eller altså, der er stadigvæk det der guld der er nede hernede og smelter, ikke? Her. Men med det vi havde deroppe, som ikke er smeltet endnu, der var det vi kunne lave. Yep, det her det er absolut alt, vi fik ud af det. Sugarcane. Eller altså sådan, det var alt, der kunne blive til med det guld, vi havde. Guld. Ja, den næste måde, jeg sådan rigtig lige kan få det på. Jeg kunne lave en guldfarm, og det kommer nok også til at ske i en eller anden episode.
Men jeg havde egentlig også lidt planer om det den her, men det kommer til at tage alt for lang tid, nu hvor jeg gerne vil have den her ud sådan lidt hurtigt. Jeg går efter en lidt anderledes strategi, fordi hvis man miner det her med Siltouch, jeg fandt den her Siltouch PKX et eller andet sted, den er Curse of Vanishing, men det kan være lige meget. Det gør egentlig bare, hvis jeg dør, så forsvinder den. Men hvis jeg dør, så forsvinder hele verden, så det kan være lidt lige meget. Men i hvert fald, hvis man miner det med Fortune, eller Siltouch hedder det, og får dem her, det kan man smelte om til bare guld ingots. Kan I huske det, jeg sagde med ingen guldfarm? Ja, så gik det op for mig, hvor totalt doven jeg er, så guldfarm! Først så fandt jeg en, men den lavede sådan 140 guld eller sådan noget i timen. Det var, altså ingots, det var bare, det var nej tak. Så fandt jeg en anden i, den skulle gerne give 650 guld ingots i timen. Og på et eller andet tidspunkt skal vi helt sikkert have der er 2880 magma blocks, der skal skaffes. Bedre en, men for nu, der må jeg indrømme, der er jeg tilfreds. Jeg lige placere det guld, jeg har nu. Men så igen, skulle jeg næsten vente, fordi det kræver jo... Vent a minute. Jeg troede, jeg manglede meget mere. Sorry, der bliver ingen guldfarm. Skuffende, I know. Men til gengæld, det kan godt være, der ikke bliver nogen guldfarm, men til gengæld, så næste episode, kommer vi også til at lave noget rigtig fedt. Jeg vil ikke, nu vil jeg ikke spoil for meget om, hvad den episode kommer til at handle om. Men, der kommer i hvert fald til at, hvad kalder man det? Altså sådan, den her base, vi bor i nu, den kommer vi måske ikke til at bo i mere til sidst i den episode. Så meget kan jeg da sige. Når jeg er mens jeg har lidt for guld, så har jeg også fundet en del diamanter. Og det kan jeg ikke huske, om jeg har sagt nu i den her video. Men jeg kunne sagtens bare, når vi alligevel skal mine efter diamanter, eller det kommer ikke til at blive mine. Men i hvert fald, når vi skal have diamanter, så kunne jeg jo godt bare få guld sammen med der. Ja, det havde helt klart også været lettest. Det havde bare ikke været lige så sjovt. Og jeg har også rigtig meget jern allerede. 1,5 stack, og så er der også noget. Okay, der er en. Det er der noget og sådan noget. Men jeg har lovet jer, at vi fik den her Iron Farm til at virke her. Fordi nu er det jo tid til Iron Farm, og den har jeg sådan set lovet jer, at vi fik til at virke. Så det skal vi nok. Guld mangler vi. Det får jeg bare lige senere. Det bliver ikke noget problem. Først så skal den selvfølgelig fjernes. Jeg tror, vi er klar til at få det fjernet. Var det det her, I har regnet med? Troede jeg ville gøre det med hånden? Nej, det er jeg for doven til. Der skal bruges 16 senge, og så havde jeg regnet med, at den her kunne hjælpe mig, men jeg ved ikke om den første trade til at unlock de næste. Der er vist en, hvor man direkte bare kan trade sig til sengen, men jeg ved ikke om i alle dem, eller sådan for nogle dem, man altid skal trade ham uld først. Nå, så hjælper det vist ikke så meget. Det var perfekt det der. Ja, du skal ikke lige tage emerald. Nej, tak for det. Her, der har vi alle tingene til den. Og her, det er alt, der skal bruges. Så vi skal bare få et sted at bygge den. Og det eneste, jeg lige kan komme i tanke om, der gjorde, at den ikke døde sidst, det var fordi, den var for tæt på en village. Har jeg nogen idé om det passer? Nej. Men det skal lige siges, hvis den ikke kommer til at virke nu, så, og nu sætter jeg den langt væk herover, så kommer jeg nok til at gå med et andet design, fordi nu har den snart fået sine chancer, ikke? Først så skal alle bussene til villagersne selvfølgelig laves, som I kan se lige her. Og nu selvfølgelig nogle kasser til zombierne. Fordi de skal bo i kasser. Det er helt fantastisk. Nu skal vi vist bare sådan have, vi skal også have villagersne og selvfølgelig zombierne ind i deres buer. Eller, jeg mener hyggelige rum, som de godt kan lide at være i. Helt sikkert. Men selvfølgelig skal Iron Golems også have et sted at spawn. De er lidt krævende, og alt det her, det ser lidt rodet ud, men det har jeg styr på. Det er også lidt rodet, men nu har jeg fundet helt ud af det. Nu skal vi så til neder. Hvad vil jeg tro? Yep. Jeg skulle bare lige hente lidt ekstra blocks. Og nu er vi på de præcis rigtige koordinater. Vi er lige udover, vi skal op på 170. Men, X og Z koordinater, der er vi på det rigtige. Så det er super, og så er det bare op på til 170. Selvfølgelig skal vi da have et stort storage-system til alt hjernet. Og så det her lavet, og så er farmen sådan set færdig. Bortset lige fra én ting. Vi mangler nogle zombier og nogle villager. Den
absolut værste del af farmen. Eller, altså det er jo klart, at det skal være der, for at farmen virker, men det er den ting, der er mest irriterende at skaffe. Det er det der fra det gamle. Det er det nye og forbedret. Eller noget, i hvert fald. Nå, men ja, tid til den irriterende del. Jeg har lavet sådan en lille vej fra Villager Breederen og hen til Iron Farmen. Så burde kunne få dem derhen. Lad os prøve at se. Det her det er Villager nummer 1 i hvert fald. Fightet lige lidt mobs, men nu er han her i hvert fald. Hvis vi så bare lige sætter den der måske, og så slår ham ud af den her, så burde han i hvert fald, ja, det var godt. Han burde også selv kunne pathfind, som det hedder, op på de der. Okay, den eneste sted, jeg mangler en villager, det er der, og der mangler der en villager. Alle de andre er fuld. Så jeg har egentlig tænkt mig bare at prøve at putte zombier i dem nu, tror jeg. Og hvor tager det her lang tid, og hvor er det besværligt selv med min villager breeder. I hvert fald den måde, jeg har gjort det på. Her. Nå, men det skal gøres. Jeg har fået 2 zombier i, plus de 2 der, og så er der villager i dem alle. Eller ja, der er sådan en iron golem her, det må der helst ikke være, det er ikke så godt. Jeg kunne godt bare blokke mig op, ikke? Sådan der, ja. Så det kan godt være, at det har ødelagt det med, at der ikke er noget jern i de der chests. Men imens jeg lige venter på det bliver net igen, så det kan få de sidste zombie op, så kan vi lige prøve at tjekke, om der ligger noget jern. Det behøver der ikke gøre, for at farmen virker, men det ville da være dejligt. Som I kan se, på grund af lidt hoppermangel, så er der ikke hoppers der, så det er her jern skal ligge. Yay, det gør der. Okay, den har været rigtig effektiv, må man sige. Jeg klager ikke. Det vil jeg gerne lige. Nej. Så smider jeg 2 ting, jeg skal bruge ud. Der. Okay, jamen nu virker Iron Farmen. Det sidste skal selvfølgelig lige gøres, sådan at den er færdig, ikke? Altså sådan at de sidste zombier skal vi lige have. Men ellers, så den ser det i hvert fald ud til, at den dur. Så det er jo helt perfekt. Og den har da lavet rigtig meget. Der ligger i hvert fald meget i den chest. Hvis der er nogen, der vil vide det, så er det sådan her, jeg har fået zombierne ind i deres buer, hvis man kan kalde det. Ved I hvad, det er zombier. Jeg har ikke noget imod at kalde det buer. Men ved I hvad, jeg har noget imod? Den der. Ja, lige præcis den der. Så det vi gør, det er, at vi kalder den lige det, alle de andre hedder Bob Bobsen. Fordi hvis en zombie ikke hedder Bob Bobsen, så er det ikke en særlig god zombie. Så derfor så hedder den selvfølgelig Bob Bobsen. Ja. Men det er i hvert fald den sidste. Og hvis der er nogen, der vil vide det, så er det ikke den første Iron Golem, der har spawnet. Og der er også en af dem, det lykkes at dræbe en af zombierne. Så bliver jeg nødt til at gå tilbage og hente et nyt name tag. Heldigvis er det ikke et problem for os. Men ja, nu er farmen sådan set færdig. Vi kan ikke fjerne det. Dødt. Nå, så skal... Den er næsten færdig. Ja, jeg er ligeglad med det her glas her. Jeg kan altid trade noget fra villagersne. Nå, men den er i hvert fald færdig, så nu skal der kun stås AFK. Og så kan vi lave den fulde Iron Beacon. Okay, der er gået cirka 10 minutter, og nej, det er ikke lang tid, men den har også kørt selvfølgelig, imens at jeg har, imens jeg har prøvet at få de der ting, altså sådan for de sidste zombier i, så derfor så tror jeg, at der er rimelig meget, lige præcis. Perfekt. Jeg er ikke sikker på, om det her det er nok til en Iron Beacon, eller fuld Iron Beacon, det må vi lige finde ud af. Okay, vi kan lige prøve at se, hvor langt vi kan nå med Iron Beacon med det vi har, men jeg har i hvert fald lige fået nok til Guld Beacon. Sådan, fuld Guld Beacon. Jeg synes faktisk, sådan, det ser ret flot ud. Altså, det gør Emerald Beacon også lidt. Jeg kan bare meget bedre lide Guld Beacon. Men, altså, Diamant Beacon, det er jo endnu bedre. Og ja, selvfølgelig, hvis der er nogen, der synes, det er virkelig irriterende, at vi ikke fik, lavet den guldfarm, så skriv det i kommentaren, så må vi jo se på det i næste episode. Selvom at der har jeg også ret meget planlagt, men det er jo sådan det er. Og nu leder jeg efter et sidste lille stykke guld, så at jeg kan power den med, power beacon med, hvad kalder man det? Man kalder det guld, ja, selvfølgelig. Og den her kunne jeg faktisk godt tænke mig at give mig speed måske. Nej, for jeg flyver alligevel med light, for. Så ja, det var også det her, jeg tænkte, jeg ville gå i start. Så den her giver mig resistance 2. Lige om lidt. Ja. Og så giver den her over mig bare regeneration 2. Fordi det her, det er jo trods alt hardcore, ikke? Sådan der. Nu burde det være regeneration. Hvis vi nu gør sådan der, og så sådan der. Jeg tror, det er regeneration 2, den giver os lige om lidt.
nok, men kan man ikke få det 2? Så kører vi bare med det her. Strength, det er også altid godt. Det er også fint. Men nu, skal vi lige se hvor meget af det, jeg kan få det placeret. Og så selvfølgelig, det skal ikke se sådan her ud. Det er ikke her, alle vores beaconer, de skal stå hele tiden, selvfølgelig. Men jeg venter bare lige med til, når vi har lavet dem alle, så rykker jeg dem, selvfølgelig. Fordi de skal selvfølgelig ikke stå der. Og der. Ja, det var det, der lige blev. Nej, vent, jeg har en halv stack. Never mind. Her var, hvad der lige blev til. Og det ser ikke ud af meget, men de skal tænke på, at det her lag, det er selvfølgelig det, der kræver mest. Og så bliver det mindre og mindre per lag, jo højere vi kommer op. Men så er det selvfølgelig bare at stå endnu længere tid AFK ved Iron Farmen. Okay, lidt mere AFK den ved Iron Farm, som den hedder. Og så har vi en masse Iron Blocks, er det nok ikke helt sikkert, men vi nærmer os det i hvert fald. Jeg er så kommet til at bygge den for stor, så det... Ja. Men altså, hellere at jeg byggede den for stor end for lille. Sådan, og den burde have den rigtige størrelse. Ja. Sæt derud til. Ja, for vi kan få en generation, så den er fuld. Okay. Og så for den her, der tror jeg, at vi tager lidt haste. Faktisk. Haste? Og så haste 2. Yep. Yay, så kan vi instant mine sådan noget som sten. Men af en eller anden åndssvær grund, så kan vi ikke instant mine kobbel. Tæt på, men vi kan ikke helt. Og heller ikke wood. Som I kan se der. Men sådan noget som stone, altså sten, det kan vi godt. Det kan vi sagtens. Men, nogen der kan gætte, hvad det er videre til nu, er Diamond Beacon. Så det kommer nok til at tage lang tid. Jeg kan da i hvert fald huske fra sidste gang på den anden hardcore-verden, jeg lavede Diamond Beacon. Men, ved I hvad der gør det lettere den her gang? Jeg har fundet et meget bedre design til en af de der drills, eller hvad man kalder dem under jorden. Men først skal vi have en masse slime. Og først, så i stedet for bare at bruge Swamp Biome farm, altså dem der i Swamp Biome, de er ikke så gode, så er det bedre, hvis vi finder en slime chunk. Det er nemlig sådan her, man finder slime chunks. Yep, mens jeg græd ud. Yep, jeg havde mit liv, hvis der var nogen, der ville vide det. Så jeg havde lyst til at gå hen og spille noget helt andet spil. Godt være, jeg har haste 2 og den slags, ikke? Men det tog lang tid. Og jeg fandt en slime. Eller slime chunk. Men pointet er bare, at jeg havde ikke flere fences til sidst, så jeg ville bare se, om der var nogle slime chunks her. Og det fandt jeg så ud af, at der var, så jeg skal først lige have fencet alt det her ind, hvis man kan kalde det. Og så finder jeg ud af på den måde, hvor slime chunken er. Og til sidst den måde, jeg endte med at gøre det på, af en eller anden grund, så kunne jeg ikke finde nogen tutorials med slime chunks, hvor de viste, man kunne gøre det her. Men hvis man får det her lille hjul, I kan se frem hernede, ikke? Prøv at se der. Nu skal vi lige hurtigt, nu skal jeg lige selv finde den. Nej, det er der sådan set allerede. Kan I se alle de ting? Zombie village og sådan noget. Det kan nemlig hjælpe mig med at finde mobs. Og der så jeg, der stod slime dernede. Så jeg tænkte, jeg skal ned og finde en slime. Først så kunne jeg ikke finde den, men så fandt jeg den. Så det jeg gør, okay, jeg har lidt, så kan jeg da prøve. Jeg har en idé om, hvad for en af dem det er nemlig. Slime chunks spotted. Så først så skal det her lige fences ind. Ja, det er fint nok, for jeg tror ikke det er der. Og så endelig har jeg fundet en slime chunk. Jeg er så glad lige nu, fordi det har ikke været let at finde, det kan jeg godt fortælle jer. Eller altså, der skulle i hvert fald graves et stort område, som I kan se. Hvad så slime? Er du en slime chunk? Ja, du er. Jeg vil gerne sige, det her, det der hjul, der er dernede, det er altså ikke nogen texture pack, eller noget hack, eller noget som helst. Det er bare noget, man kan få frem i helt simpel vanilla Minecraft. Og nu skal den her slime chunk laves om til en slime farm. Det her er de ting, vi skal bruge til slimefarmen. Og jeg tog lidt ekstra chests, altså hoppers for at lave et lidt større chest-system. Fordi vi skal bruge sådan 3700 slimes, eller sådan noget. Og ja, så stod jeg så, der stod, man skulle bruge 4 chests 2 gange. Jeg tror i hvert fald, det var chest. Ja, var det ikke det, der stod hver gang? Det ved jeg ikke. Det er det, jeg er rimelig sikker på, det er. I hvert fald, så har vi alle tingene. Burde jeg lige... ja, det burde jeg nok. Okay, så det viste sig, fordi at jeg ikke lige helt kunne finde ud af at få slimes til at spawne og sådan noget, at jeg ikke lige havde fattet, at jeg bare lige skulle vente lidt og sådan nogle ting, så har jeg fundet slime chunks meget før, så jeg behøver slet ikke bruge alt den tid. Jeg tror faktisk, der er et par slime chunks her, så på ingen måde er skidt. Altså, jeg mener, det kan være, at vi skal have lavet endnu en på et tidspunkt. Men, jeg kommer egentlig herhen for at tage beacon. Men skal I lige se progress? Der skal minus 18 blocks op. Jeg har valgt at gøre det ned, fordi det burde heller ikke gøre nogen forskel. Jeg er helt sikker på, at den her farm, jeg bruger, dur til version 1.20, men det burde den gøre. Så, ja.
Det tager i hvert fald lidt tid, og jeg vil egentlig flytte beacon herhen, fordi at jeg kan ikke hele tiden nå det. Lige nu har jeg det, men det er kun fordi, at man får det i 16 sekunder. Så er det gjort, at min inventory er fyldt med alt muligt, vi ikke skal bruge. Yep, det er den. Og det er ret irriterende. Og ja, jeg ved godt, jeg smed en chainmail hjelm, og det er så sjældent, det er jeg sådan set lidt ligeglad med her. Altså, og så skal der i hvert fald bare, skal jeg ikke lige vise hullet måske. Det er sådan her, det ser ud. Der skulle placeres lidt torches for bedre spawn rates. Det kan være, at jeg gør det til sidst. Det må vi lige se på, eller i caves. Der er nogle caves, det kan gøres i, hvis det er. Eller en cave eller sådan noget. Men det ved jeg ikke. Sådan cirka 1 time og 20 minutter eller sådan noget, så burde alle de items, eller måske 2 timer eller sådan noget, så burde alt det slime, vi skal bruge, være der. Hvilket er ret meget slime, men altså. Hey, endnu en slime junk. Yay. Jeg har også fået min lidt stort område ud. Det kunne helt sikkert godt bruges til noget i fremtiden. Selvom, lille hen til næste episode, kommer vi måske ikke til at bo her så meget i fremtiden. Men derfor kan det stadig være, at det kan bruges. Så er det her gjort. Nu skal vi lige finde midten. 1, 3. Og så siger vi 1, 2, 3. Så midten er lige... hvad har jeg gjort forkert her? 1, 2. Og så på den 3. Jamen, så er der jo ikke nogen midte. Hvad? Jeg føler mig snydt. Ja, så skal det vel bare være en af stederne eller sådan noget. Han sagde vel egentlig heller ikke specifikt midte. Her og så der. 1, 2, 2. Det var godt. Så skal den der være der. Nu skal vi spawne en lille Iron Golem. Hej Iron Golem. Er det den første Iron Golem, vi har spawnet i alt det her? Det var da egentlig utroligt. Nå, kom her Iron Golem. Og er I klar til at se noget meget ondt, vi skal gøre nu? Skal hænge der. Det er lidt ondt at hænge ham der måske, men ikke så meget. Det her, det er det onde. Prøv lige. Jeg skal bare stå og hoppe. Den lille stakkel. Undskyld, Golem. Nu burde slimefarmen være færdig. Hvad hedder det? Okay, jeg skal også lukke gøre sådan der. Når jeg er herover. Man skulle egentlig have brugt stiger her, men eller lige her, men jeg valgte ikke at gøre det, fordi hvis vi bare flyver, så tror jeg ikke, vi tager fall damage. Ikke så meget. Nej, lige præcis. Jeg tror allerede, der er lidt slime. Ja. Der er også lidt andre ting i, men det er fint. Hvis vi egentlig bare lige smider den der. Slime. De andre ting lader vi bare lige være i, for nu i hvert fald. Ja, vi bruger bare lige dem her. Det er sådan her, den ser ud nu. Ja. Det er selvfølgelig, eller ikke selvfølgelig, men det er i hvert fald, men det er i hvert fald, hvad kalder man det, campfires, de bliver dræbt af Iron Golems, så får dem til at gå derhen. Hvorfor ligger der slime der? Hvad? Jeg klager. Nu hvor jeg lige tænker over det, så er det her design, der egentlig ikke sådan super smart er det, fordi jeg mener, de kommer jo alle sammen til at dø, når de hopper i det der. Eller når de lander på jorden. Ja, jeg ved godt. Jamen, hvad med de store? Ja, de store, de mister bare et liv, hvis man kan kalde sådan, bliver til flere. Men, ja, de store. Men, hvad så med de andre? Ja, lige præcis. Burde man ikke... Altså, vi skal jo ikke miste alt det slime. Burde man så ikke lave noget vand her eller sådan noget? Jeg har godt nok heller ikke lyst området helt op, som man egentlig skulle. Altså, jo, det her, det er fint. Men det er derhen. Selvfølgelig kan der også spawn slime her. Jeg ved det ikke. Det er vel så godt, som det kan blive. Gætter jeg da på. Så lad os bare lige smutte ind. Og når ja, så skulle der også lige derop laves graves 3 mere ind i siden, hvis man kan kalde det det. Jeg ved ikke, om det lige så ikke giver mening. Jeg tænker, jeg går herop. Og der. Og så lige her. Det er her, vi skal AFK. Og det kan jeg ikke finde noget af. Men i hvert fald så tænker jeg, at jeg står AFK der lidt, og så må vi lige se, hvor meget den gav. Okay, skal vi tjekke? Jeg ved ikke helt, hvor lang tid der er gået. Der er gået lidt tid. Det håber jeg er en joke. Ja, det er jo... please virk. Du har altså taget ret lang tid af mine. Så om ret lang tid, så mener jeg faktisk... Lang tid. Kan vi ikke holde den der? Sad.
Bare sørgeligt. Ja. Kunne den have noget med det at gøre? Den vidste jeg slet ikke stadigvæk var der. Måske. Ellers er det fordi, jeg ikke har bygget den lavere. Ja. Det tror jeg ikke. Nu skal vi så bare lige se, hvordan får jeg... Jeg har en idé. Vi bygger op på emeraldblocks. Er det en god idé? Prøv at give den 10 minutter nu, og dur den ikke, så har jeg faktisk også fundet nogle bedre designs, jeg egentlig bare kommer til at bygge i stedet for den der. Så, ja. Men derfor håber jeg stadigvæk, den dur. Fordi i hvert fald for den her video, kunne jeg godt tænke mig bare at beholde den her. Men ellers så kommer jeg til at bygge en ny slimefarm, der også er lidt bedre. Okay, der er gået 10 minutter. Her. 29 slimeballs var det alt. Nej. Simpelt bare nej. For 10 minutter. Det dur ikke. Så... Jeg ved, hvad for en slimefarm vi skal... Det var lidt tæt på. Jeg ved... Vi prøver igen. Jeg ved, hvad for en slimefarm vi skal bruge. Og det bliver ikke egentlig en slime chunk. Så alt den tid, jeg har brugt på at finde slime chunk, det kan være fuldstændig lige meget. Fordi... Faktisk fundet ud af, jeg havde lidt misforstået noget der. Der var... ja, det er sandt. Du kan lave meget god slimefarm sådan et sted. Men de kræver virkelig meget arbejde, som vi ikke er klar til endnu. Men... Der findes nogen i i swamp biomes, som også er rigtig gode, eller selvfølgelig ikke lige så gode, men som ikke kræver så meget arbejde. Den jeg kommer til at lave, den giver 4.000 slime balls per hour, og det har jeg det egentlig helt fint med. Nu skal vi bare skaffe alle tingene. Der skal bruges rigtig mange slimes, eller af de her 15 stacks er det vist, for at være præcis. Så vores træfarm er blevet til en slimefarm. Yay! Okay, hvis vi lige går sådan der, og jeg har lavet en hånd der. Det burde virke nu. Så hvis vi sætter noget bone meal i den der, og bone meal, hvad lige bruger de det hele tiden? Nej, det synes jeg da ikke, de skulle. Nå, men vi kan bare lige gøre sådan der. Det her, det er bare lige, hvad jeg selv lige har kunne mærke den letteste måde at gøre det på. Så skal jeg kun placere dem. Og så er det bare lige at dreje, og svamp ødelagt. På rekordtid. Det her, jeg tror, det er den letteste måde, fordi det her, det gør det bare lettere, og det er dejligt. Vi har et stort problem. Jeg ved ikke hvordan, men på en eller anden måde, så er de her ting, min chest er forsvundet, og der er ikke nogen ting, der... jeg havde rigtig meget i dem her, jeg gerne ville have beholdt. Ja. Jeg vil selvfølgelig gerne have beholdt det hele, ikke? Til jer, der tænker... ja, der er mine slimeballs. Nej, altså ikke til jer, der tænker det, men til jer, der tænker... hvad med alle de diamonds, du har? Er det der alt, du har tilbage? Nej, bare rolig. Jeg har stadigvæk dem her, og en masse værdifulde ting i den her, ikke? Så... Og så min ene gule shulkerbox. Fuld af slabs er væk. Min gule shulkerbox. Ja, det er selvfølgelig... Ja, det er næsten noget grad over. Ej, altså, det er let nok at få igen. Ish. Nej, min portal. Jeg gætter på, der er løbet en zombie rundt her. Jeg gætter på, zombien har på en eller anden måde slået på creeperen. Creeperen har eksploderet. Zombien har overlevet, fordi den jagtede den der villager rundt der. Og så er alle mine ting vel despawnet. Min netherite hoe. Det er godt, jeg stadig har den, var. Piu, piu, piu. Ja, okay, det snakker vi ikke om. Seriøst. Godt mærke, jeg skal tage den her på. Ej, sådan helt seriøst. Okay, det er ikke færdigt der. Det vil jeg gerne lige få... ja, heldigvis så farmede jeg mig også lige lidt wood. Fordi jeg kom til at ødelægge noget med det dirt, da jeg placerede den på, hvad kalder man det? Pladassel, eller sådan noget hedder det. Nå, men det var da heldigt nok. Så kunne det kan jeg da i hvert fald bruge lige nu. Der. Og... Ja, det bliver lige bagefter. Først så kan vi lige smide alle svampene derind, så har jeg en masse plads til at samle det her op. Her har vi alt, der skal bruges til farmen. Og ja, så er det jo egentlig bare at tage tingene og smide alt det her, vi ikke skal bruge til farmen ud. Farvel. Og alle de her ekstra shulkerboxes, jeg tog hen fra raid-farmen, er heller ikke sådan særlig nødvendige. Og jeg tror faktisk gerne, jeg vil have gjort klar. Jeg har ikke lige fået sat emerald væk endnu. Den kan vi tage med, hvis det bliver nødvendigt. Og faktisk også noget obsidian. Der. Fordi
Nu er det jo så bare at finde et swarm biome. Måske jeg lige skulle lave lidt flere raketter. Okay, jeg fandt meget hurtigt et swarm biome. Og ja, det virker da, at der spawner, hvad kalder man dem, slimes. Jeg tror bare ikke, at det er stort nok, desværre. Ellers havde det været fedt, hvis vi kunne finde det så hurtigt. Endnu en ret tæt på. Jeg er bare heller ikke sikker på, om den er stor nok. Jeg har lige set i helt starten af farmen, der viser han noget med, og nu har jeg tænkt over det, så har vi det fundet de her før. Den her før har vi ikke. Tror jeg faktisk var. Den er ikke sådan særlig langt væk. Sådan her. Den viser noget med 4 hedder det chunks i starten. Og altså, hvis det er det, vi har 4 chunks, der er inde i swarm biome. Er det swarm biome? I think so. Ja, det er alt sammen swarm biome. Så er det whisky? Ja, måske lidt. Men jeg har tænkt mig at prøve at bygge den her. Okay, først skulle der laves den her platform med chunksene, som I kan se der. Det passer sammen og går væk med dig. Og så kan jeg høre sådan nogle dimser der. Ja. Har jeg pil? Det har jeg. Og jeg fandt ud af, at vi har været her før, fordi der var en netherportal, der er lige derovre af. Jeg synes, jeg kunne høre en mere. Nå, men jeg troede, at det var irriterende at lave den her platform. Ja, nu skal jeg så lige til at... hjælp. Lave en... 5 gange... plejer at starte med hjørnerne egentlig. En 5 gange 5 ekstra platform. Det var derfor, jeg sagde hjælp i starten, hvis der er nogen af jer, der ikke lige fattede den joke. Okay, de falder endnu mere til jorden, end den var i starten, når jeg forklarer det. Glem det. Nå, men i hvert fald, det her skal laves hele vejen rundt. Og ja, det ser let ud, men det tager altså lige lidt tid. Så, ja. Okay, det er blevet gjort lidt større, og jeg ved ikke helt hvorfor, fordi nu skulle væggene lidt være her. Det skal jeg lige fjerne. Men de skulle alligevel ikke dække alt det der, så jeg ved ikke helt, hvad det er til. Det er nok til et eller andet smart. Men i hvert fald så spawner der allerede lidt slimes der, men jeg tænker, at når farmen kommer til at være færdig, så kommer det til at spawne mange flere. Jeg kan lige give en hurtig forklaring til, hvorfor alle de svampe skal placeres, hvis der er nogen, der ikke forstår det. Svampe, de giver et meget lavt light level. Lavt nok til, at der ikke kan spawne mobs, men de giver det vist kun på den selve blok, de står på. Derfor skal der vist til sidst placeres slimes overalt inde i den lille boks der. Fordi slimes, de kan godt spawn. Mit mushrooms, der skal placeres mushrooms derinde, fordi de laver det der lille light level, som gør, at der ikke kan spawn mobs. Men til gengæld, så kan slimes godt spawn, selvom at der er et light level. Og så har de valgt at bruge mushrooms, eller ham her, fordi at det virker rigtig godt til det, tror jeg. Det tager så lidt lang tid. Eller ej, så lang tid tog det ikke engang at farme de 5 stacks. Det var faktisk ikke så slemt. Det tog lidt tid, men så var det heller ikke slemmere. Det er fint nok. Men jeg håber bare, at den her farm kommer til at virke godt i hvert fald. Så, jeg gad ikke rigtig vise jer den, for den her video er sikkert allerede lang. Men farmen er i hvert fald færdig. Jeg kan helst ikke vise jer for meget, fordi at så er der nogle slimes, som synes det kunne være rigtig sjovt. Eller ikke nogle slimes, nogle mushrooms, som synes det kunne være rigtig sjovt lige at, fordi at de må ikke have, der er et light level, de må ikke være så højt på light level, hvis man kan sige det sådan. Altså der må ikke være særlig højt light level, for at de kan placeres, ellers så forsvinder de. Men jeg kan gå ind sådan her. Her, som I kan se, det er sådan den ser ud, og nu skal jeg ned igen. Jeg har nemlig ikke frostwalker på skoene. Havde jeg det, så havde jeg heller ikke taget skade. 29, jeg skal så lige sige, at jeg har heller ikke rigtig stået FK endnu, så det giver fint mening. Men lige nu er der i hvert fald ingen. Så hvis vi bare flyver op på det her FK-sted, jeg har også puttet lidt torches og sådan. Ja, der er ret mange der, men det burde være fint nok nu. Så skal vi egentlig bare helt herop. Og så tænker jeg, at vi giver den, skal vi sige, en 20 minutter eller sådan noget til lige at hvis man kan sige det sådan. Og så som I kan se her, jeg tror... okay. Jeg tror, at der er et eller andet... Jeg tror, det er godt at stå i midten, fordi at, som I kan se, det her det er, hvor der er 4 chunks. Det er også meningen, men altså... ja. Kan jeg lige fjerne det der? Chunk borders. Shown. Nej, hidden. Eller, ja, hide it. Ja. Ja, godt. Så tænker jeg, at jeg giver den 20 minutter. Okay, der er gået lidt længere tid end de 20 minutter. Måske en halv time, eller 40 minutter. Sådan der omkring, ikke? Jeg vil gætte på en halv time. Og skal vi så få kigget på, hvor meget slime vi har? Ja. Det er sådan set okay. Det. Altså. Der er da. Skal vi lige prøve at regne sammen? Jeg havde sådan cirka en stack inden. Det er... I alt skulle vi gerne have cirka 576.
nej, jeg har ikke regnet det ud i hovedet. Jeg brugte en lommeregner, det snakker vi ikke om. Og altså, det er jo okay, når man tænker på, at jeg skal bruge næsten 4.000 i alt. Det er så noget andet. Men altså, det er okay. Det er fint nok. Går vi væk med jer? Jeg tænker, jeg vil prøve lige at holde lidt bedre styr på tiden den her gang, og så give den en halv time. Præcist. Eller sådan cirka præcist, ikke? Fordi så kan vi sådan cirka regne. Altså, vi følger de 4.000, som den skulle give i timen. Så skulle der jo gerne være, cirka 2.000. Selvom jeg er ikke sikker på, om de 4.000, det passer. Men ja, på en halv time, der skulle den jo så gerne give, 2.000 cirka. Okay, der er gået cirka en halv time. Skal vi tjekke? Ja. Okay. Det er sådan okay, tror jeg, med slimeball. Skal vi lige finde ud af, hvor mange vi har i alt? Smider dem derind. Smider det her. Og tager næsten de sidste. Og okay, vi har 1736 slimeballs, vist. Det er ikke helt 4.000 spil. Men det er da en god slat. Jeg er sådan semi-tilfreds. Jeg ville da gerne have haft de 4.000, som der stod, man fik. Men det er fint nok. Jeg ved ikke, om man ikke måske vil kunne lave flere platforme. Altså sådan, at den lavede endnu mere. Det tror jeg ikke. Det blev vist ikke sagt i tutorialen, men altså. Men selvfølgelig skal vi have lavet nogle flere farme for at lave det der, jeg snakkede om. Og vi kan vel egentlig bare tage at putte den ind i... Kan vi ikke bare lige have det hele i en? Det gør jeg det hurtigt. Men i hvert fald, så skal vi også have lavet en honningfarm. Og ja, jeg kan godt have lidt svært ved nogle gange at finde ud af, hvordan man lige sådan gør med bierne og sådan noget, tror jeg. Det er ikke lige det, jeg er bedst til. Men jeg tror nok, vi skal finde ud af det. Så ja, det skal i hvert fald laves bagefter, når jeg lige har stået lidt mere FK for endnu mere slime, hvis I kan gøre det bagefter. Okay, vi skal selvfølgelig bruge bier. Sjovt nok, til den her bifarm. Så jeg har lige fundet beehive. Og bienest, den er ikke fuld. Altså sådan, den har ikke alle 3 bier i sig. Ellers havde jeg fået den der achievement der. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Fuld hus eller sådan noget hedder den. Så jeg flyver bare rundt og finder en masse nye bier. Bier. Jeg så lige nogle bier og ville have nogen her. Og prøvede at se, om jeg kunne få nogle ekstra herind. Og ja, det tror jeg, der lykkes. Jeg fik i hvert fald lige en achievement. Skal vi kigge på, hvad den hedder? Der, move tree. Ja, få 3 bier ind i et bienest med siltouch. Så jeg gætter på, at den her, den er fuld nu. Det burde den være. Nu skal jeg så bare finde, hvor dem her bienest er. Okay, nu er der sådan et lille bisted klar. Hvis vi bare placerer dem her. Der. Fordi, at selvfølgelig skal vi have lavet en automatisk bifarm på et eller andet tidspunkt. Men, hvorfor kommer der ikke nogen bier ud? Okay, godt. Kan der komme en mere, så jeg bare lige kan starte med at breede lidt? Ja, vi skal også lige have placeret lidt blomster til dem. Jeg tror også, at de røde blomster her, at det er fint. Ja. Jeg skulle meget gerne have mere. Ja, det var godt. Kan I? Ja. Yay! Er det første dyr, jeg har breedet? Hvad dag er vi på indtil videre? 247. Nej, bi, pas på. Ja. Vi er på dag 247, og jeg har lige for første gang breedet bi. Fantastisk. Hvis der er nogen, der tænker, okay, det er da meget lidt dag. Ja, men det er fordi, jeg ikke sover ret tit. Det er derfor, jeg har mange problemer med phantoms. Ja, jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan bare bedst lide at... Ja, det ved jeg ikke. Jeg får ikke ret tit sovet. Altså, i Minecraft, ikke også? Det var i Minecraft, jeg mente, jeg ikke får særligt tit sovet. Bare lige sådan venig her. Og jeg skal også have lavet nogle, hvis man kan kalde dem det, falske bikuber, eller hvad man kan kalde det, sådan nogle selvlavede bikuber, nogle vi kan lave. Hvad I ser herinde med mig lige nu, det er 20 bier. Yep, 20. Så først, så skal vi have lavet en masse
Benests. Og jeg ved, de her de er tomme. Men den her derimod, ingen idé. Så derfor så bliver den liggende der. Fordi at jeg skal være sikker på, at der kommer de 20 bier ind i min farm, som jeg vil have. Fordi det her det er noget, jeg ikke er ret god til at arbejde med. Altså bier. Nu skal jeg bare have fundet nogle honeycomb, eller fået noget mere, så jeg kan lave nogle af dem her. Vi har til at kunne lave 4 lige nu. Eller, nej, jeg har 4 i alt. Jeg må lige finde ud af, hvordan jeg kommer til at gøre det her. Jeg begynder at tvivle på, at der er bier herinde. Det ved jeg ikke, men i hvert fald så har jeg været lidt bange for, om bierne kan despawn. Jeg har givet dem alle sammen et name tag. Hvis I vil se, hvad de hedder, så hedder de bare Bi. Og de kan ikke slippe ud. Nej, på grund af de leads der så. Men jeg har altid døren lukket alligevel. Jeg ved ikke, om de kan despawn, men nu burde de i hvert fald ikke kunne. Og jeg tror, at det er gjort rigtigt nu. Jeg ved det ikke. Jeg ved bare, at jeg skal have noget mere af det her. Jeg har 3. Jeg kan lave 3 ekstra nu, så 5 i alt. Jeg skal bare have noget. Altså, der må der være bier inde i en af jer. Okay, hvad der burde være 20 bier. Og mig, der er rigtig dum. Nej, altså sådan rigtig dum. Jeg vil have 10 beehives. Og der skal ligesom være 3 i hver. Så det vil sige... Det vil sige, at jeg er dum. Kan vi ikke holde den der? Tak for det. Okay. Jeg har lige skaffet sådan nogle blomster her, fordi det er jo egentlig ikke så slemt. Hvis vi har 20 derinde nu, og breeder dem alle, så det er 1 per... Så burde vi altså have de der... vi skal så kun bruge 10 beehives jo. Men så burde vi altså have 30. Så hvis jeg bare breeder på absolut alt, jeg kan her. Jeg kunne godt tænke mig at ændre, hvad jeg lige sagde der. Breed bierne. Alt, hvad jeg kan. Det lyder stadigvæk lidt forkert. Bare glem den del, ikke? Jo, godt, tak. Så glemmer vi den del. Hvis vi nu tager og siger... der. Vi skal nok lige... Sådan der, ja. Så hvis jeg nu ødelægger den her, og der er ikke siltouch på den her, men jeg er ligeglad. Og vi har et lille problem. Ja, det har vi selvfølgelig. Så skal jeg lige have min siltouch frem her. Ja, de er sat fast til leech. Okay, så hvis vi bare lige siger... Her. Og... bier, pas lige på, tak. Nej. Der. Jeg vil faktisk også gerne have lidt leeches tilbage. Hey, tak for det, bier. Det var sødt af jer. Ja, okay. Hvis der er nogen, der tænker, hvordan kommer du derned? Jo, det her det er min eneste mulighed, tror jeg. Så hvis vi nu bare placerer beehives. Ja. Kom nu. Bier. Ja. Jeg hader bier. Kan de ikke bare gå ind i de bikuber der? Det er nat. Altså helt ærligt, det vil de gerne. Er det ikke det, de gør om natten? Jeg kan virkelig ikke finde ud af bier. Jeg har altid hadet dem. Altså, in-game. Altså, Minecraft. Jeg har faktisk heller ikke altid været så vild med rigtige bier. Men det er så ikke vigtigt lige nu. Men hvis du googler, så går bier ind i deres binestes, eller hvad man kalder dem, om natten. Ja, det kan jeg se. Kan jeg sørme se. Hold da op, de går ind i deres binestes, hva'? Du er rigtig meget inde i det binest, hvor der burde være plads til dig, ikke? Ja, det er en rigtig flot bi. Okay, de 9 her, de burde være fulde. Selvfølgelig, nu begynder det at blive dag. Jeg hader bier. Jeg venter til det bliver nat, giver den noget tid, og så bare lad de her bikuber fylde op, eller hvad jeg tror, de er fulde, fordi nej, der skal ikke være nogen måde, så jeg kan se, om de er fulde. Og jeg troede, jeg gjorde det her på en god måde, men det gør jeg tydeligvis ikke. Og det er ved at være irriterende. Især fordi, hvis nu jeg bare kunne se, okay, du er fuld. Men det kan jeg ikke. Okay, hvad jeg har gjort, det er, at jeg har glemt noget. Nu har jeg den. Det jeg har gjort, det er, at der er fanget 3 bier herinde. Den her, den burde meget gerne være tom. Og hvis vi nu hopper herind, placerer den der. Ej, please, bliv derinde. Jeg har faktisk været lidt besværlig at få herinde. Vi prøver igen. Det har jeg ikke lyst til. Altså, er den fuld? Nå, det tænker jeg nok. Også jer. Ja, og dig. Kom nu. Så er du en god bi. Du er en god bi, hvis du hopper derind. Tak for det. Så det vi gør nu, det er for
at være helt sikker, så sætter vi den her nedenunder. Miner med den der. Og den her vil jeg faktisk også gerne have igen. Fordi nu ved vi, at den her, den er der 3 i. Så dermed, så stacker den kun med dem, der er 3 i. Og vi stiller den herop. Lige præcis der i inventoryen, så ved vi, hvad for en der er den med 3 i. Så går vi hen til her, hvor der stadigvæk kun er de 9 her. Ja. Nu skal vi så bare lige finde en måde at komme ind på. Der. Og så placerer vi prøver lige at tage en først. Vi prøver at tage den her først. Er den fuld? Nej. Det er den ikke. Jamen, skal vi placere den igen måske? Så prøver vi den her. Er den fuld? Nej. Så prøver vi den her. Jeg er altså rimelig sikker på, at de stacker, hvis der er det samme antal bier inde i. Så der er forskellige. Så vi har nok en 1, 2 og 3 her. Ja, sådan der. Den placerer vi igen. Og farvel. Prøv at se her. Jeg har ret. Beehives. Hvis der er det samme antal bier, så stacker de. Hvor mange har vi? Så ved vi, at vi har begge dele her. Okay, men så har jeg andre idéer til, hvad vi gør. Hvad? Så mange forskellige kan der ikke findes. Så har jeg nok ikke ret. Helt ærligt. Smider dem der. Nej, ja, men ja. Beehive, tak for det. Bier, det er det mob i Minecraft, jeg hader allermest. Og så kommer creepers. Ikke fordi, i hvert fald til farm, fordi hvorfor kan I ikke bare være alle de bier herinde, I skal være? Og jeg tror heller ikke, jeg må sådan overbreed farmen. Det tror jeg også kan ødelægge den. Jeg ved det ikke, jeg ved bare, at jeg ikke kan lide de farme mere. Så simpelt er det. Ja. Jeg tror, jeg har alle tingene til den nu, det må vi finde ud af. Og det bliver de beehives, der er nu. Men egentlig, så hvis der ikke bliver nævnt i videoen, man ikke må overbreed den, altså sådan bare breed alt, man kan derinde, så kunne det sagtens være, jeg prøver. Nej, jeg ved, jeg mangler lidt dispenser, sådan, men altså. Jeg har lige slukket for den lyd i Minecraft, der hedder blocks, så jeg kan heller ikke høre Shamina eller sådan noget, fordi ellers er den der irriterende. Men det her, det burde meget gerne være hele farmen. Det er bare lige her, hvor bolden ryger og sådan noget. Og de her, ja, det burde du nu. Det eneste, vi skal gøre, det er... Okay. Ja. Og der er der meget lidt bier, synes jeg. Og med meget lidt, simpelthen er en. Det der, det ser bedre ud. Vi kan godt, ja, ved I hvad, vi breeder bare. Det er sikkert fint. Ja, det kan jeg så ikke ved dig jo. Okay, her er der heller ikke så mange. Okay, her skulle der gerne være 9 bier. Det samme der, og her skulle der vist gerne være 6 bier. Hvis alting er rigtigt. Men her, der ryger de ikke ind og ud af bikuben på det samme tidspunkt. Men... Okay, den her er lidt irriterende. Men nu skulle det meget gerne være det. Som I kan se, så har jeg allerede lidt honeycombs. Er der noget med, man skulle lægge dem her i, men så ryger de bare videre? Ja. Jeg ved det ikke, men det burde sortere det. Jeg ved det ikke. Vi kan lige give den lidt tid. Den laver selvfølgelig ikke så meget på grund af den der lidt irriterende bi. Men... ja, ikke den der irriterende, men fordi den kun laver 1 lige nu. Eller ja, fordi der kun er 1 bi derinde, hedder det. Men ellers så burde den virke. Jeg kan altid prøve at få nogle flere bier derinde på et eller andet tidspunkt. Selvfølgelig, hvis der er nogen, der undrer jo, hvorfor i Nether, der er noget med, at i Nether, der skulle de arbejde meget bedre, fordi at der er det hele tiden dag. Hvis vi prøver at kigge lige nu, så står der... Kan man egentlig se det herinde? Det kan man måske ikke. Men som I kan se lige nu, så er vi på dag 263. Faktisk ikke så meget, men man kan ikke se det, eller hvad? Det kan man måske ikke. Kan vi se, hvor mange bier der er med den her lille ting? Der, bees. Hvis vi nu kigger på vloggen. Bi. Villager. Der skulle ikke gerne være mange villager her. Jeg var da ikke så god, at jeg ikke til at bruge det i juli nu. Nej. Men jeg tænker lige, vi giver den lidt tid. Sådan her skulle man gerne kunne breed dem. Det kan jeg så ikke lige nu. Fordi den der er ikke klar endnu. Når den er klar, så tænker jeg, at vi gør det. Ja, men ellers står jeg bare for lidt.
Jeg har ikke så FK endnu, men noget jeg måske nok heller lige skulle sige til jer, der tænkte der med bierne med, at hvis der er nogen, der tænkte det med der med, da det var nat, at alle bierne ikke gik ind i beehives. Det var så ikke fordi, der var for lidt beehives, som vi kunne se. Så havde vi herover, når der nu kun var én bi, så var det en beehive helt tom, og det andet var der kun én i. Så det havde ikke noget med det at gøre. Okay, jeg kiggede i noget tid, og der er altid de her 2 bier her, som står og ikke er i et beehive. Så jeg har tænkt mig, og når der kun er 2 igen, det her svær her. Ja. Fordi jeg tror ikke, at det er så godt, at der er flere bier end max. Eller burde jeg lade være? Det kan jo være, det er lige meget. Det ved jeg egentlig ikke. Jeg burde nok lade være, burde jeg ikke? Ved I hvad? Vi lader dem bare være. Ja. Eller hvad? Vi kunne bare lige huk, ikke? Ja. Og hvis I undrer jer, hvorfor blev de ikke sure? Det er fordi, at når man one-shotter bier, altså sådan kun bruger 1 slag, så bliver de ikke sure dem rundt om. Sådan er det også med zombie pigmans og sådan noget. Okay, vi har endelig fået nok honey. Honey bottle hedder det. Og vidste nogen af jer, at man kunne lave en honey bottle om til 3 sukker, for det vidste jeg i hvert fald ikke inden det her. Og så siger der skulle gerne være nok til 100 honey blocks, for det er nemlig alt det, vi skal bruge. Og så er der så sjovt nok 400 af de andre. Og jeg har lavet et eller andet helt forkert. Nå, nej, vi har mere. Jeg synes det nok, jeg burde have regnet rigtigt. Jeg har så ikke rigtig brugt lommeregner til det her, for det burde være rimelig simpelt. Derfor burde jeg stadig kunne få det rigtigt. Ja, der er 100 her. Og vi har ikke helt alt det slime, vi skal bruge endnu. Så det er bare at stå lidt ekstra FK over ved slimefarmen. Okay, vi har alt det honning, vi skal bruge nu, og alt det slime. 7 stacks slime er der her. Slimeblok. Der er lidt ekstra, men det er fint nok. Og honning, der burde præcis være det, vi skal have. Nu er det bare videre til nogle andre ting. Men jeg tror, vi har lavet alle de farme, vi skal bruge til farmen. Okay, vi har det, man kalder problem. Jeg tændte farmen. Cobblestone farmen, for vi skal bruge helt mange observers, og bare generelt meget cobblestone til den her farm. Den gør det, den skal. Det eneste, den ikke gør, det er TNT. Ja, jeg tror, der er et eller andet problem. Ja, det er der selvfølgelig, men jeg er lidt bange for, at det er fordi, at det her det er version 1.20,4, vi spiller i lige nu. Okay, jeg tror måske farmen virker nu. Jeg har lige ødelagt hele den der del, og så bygget det igen. Sprøv? Ja. Nå, ja, godt. Ja, kommer det ikke lidt hurtigt? Jeg skal prøve at se, kommer der cobblestone igennem? Ja. Jeg har lige tjekket, og alting ser egentlig rigtigt ud. Det eneste, jeg kan se, der er anderledes. Eller ikke anderledes. Det jeg tænker, der kunne have noget med farten herinde at gøre, det er de her repeaters heroppe. Men de er helt, som de skal være. Du er ikke helt, som du skal være. Du skal nemlig slet ikke være her. Nej, please. Tak. Farvel. Okay, vi kan lige prøve igen. Den der. Og knap. Jamen, den laver det alt for hurtigt. Altså. Er det måske noget med trapdoors? Nej, det burde det ikke. Så, nu skulle problemet meget gerne være fikset. Jeg ved godt, det ligner, den skyder, eller at de kommer ud lige så hurtigt, men det gør de ikke. Den her, den burde også næsten allerede, ja, lige præcis. Nu dur den på fuld kraft. Det var da dejligt. Der skal bruges helt mange observers, og bare generelt helt meget redstone. Derfor så har den her, tror jeg har set mig lave, det er en observer dims. Og så har jeg sat en mere her. Jeg synes, det var et godt sted. Men jeg har mistet mit raid farm svært. Så nu har jeg lavet et nyt et, som jeg har kaldt raid farm. Den har alle de enchants, burde. Men så stod jeg FK lidt, og så kom der Vexes, som altså kunne dræbe mig. Nu har jeg fjernet dem og sådan noget. Men jeg har været hen efter min diamond beacon. Fordi den vil jeg tage. Også fordi man kan dø af sult i den her farm, hvis man spiller på hard. Og gæt hvem der glemte at tage glas med. Mig! Men det er ikke så slemt, fordi at jeg tror egentlig bare, at vi kan lave den her under havet. Det vil vist stadigvæk du. Hvad er det nu? Dem hader jeg. Nå, beacon-tid. Jeg drukner godt nok snart, men det er fint nok. Sådan det, så burde vi både få strength og regeneration. Perfekt. Jeg endte også med at måtte flytte beacon, fordi jeg gjorde sådan, at den sad her til sidst.
så hjælper det ikke så meget, så kan beacon ligesom ikke slå det igennem. Men nu har jeg i hvert fald de her 2 effekt, eller ja, regeneration og strength, når jeg står herinde og bare slår på den armor stand. Godt og kun nummer 1 er hver, men altså, det kommer stadigvæk til at hjælpe. Vi skaffede noget andet, der også ville blive et problem, eller jeg regnede med, der ville blive et problem. Ja, 40 blocks of redstone, fordi det er alligevel lidt meget. Jeg tror, det ville måske have været gået lidt hurtigere om mine, men jeg fik det i hvert fald fra raid farmen, hvilket også er grund til, at jeg er level 123 lige nu. Men vi skal også bruge 40, hedder det, altså noget terracotta her. Det, som der bliver brugt i det, jeg følger, det er egentlig pink glaze terracotta, men jeg tager bare det, vi lige kan få fra ham her. Så det er bare lige at vente på, at vi kan få noget fra ham igen, og så har vi det. Det bliver ikke rigtig et problem. Vi skal også crafte lidt sådan kedelige ting. For eksempel, nu har jeg lavet en hel masse, som I ikke har set, for den her video ikke er mange timer lang. Men for eksempel sådan noget her, og en no-block skal vi have. Vi skal også have noget magenta concrete, jeg tror farvene lige meget. Og så skal vi have noget TNT. Og så skal vi have en 20 dead coral fan. Så det bliver nok lige lidt tid flyven rundt med rockets, tror jeg. Og så skal jeg også lidt tømme min inventory lidt, tror jeg. Bare smid alt det her, jeg ikke skal bruge herinde i. Ja. Men som I kan se, så har vi rigtig mange sådan ting til farmen allerede. Er du klar? Nå. Jeg leder efter et coal biome. Prøv at se, hvad jeg lige fandt. Er de ikke vildt sjældne, sådan nogle portaler? Den er næsten helt samlet. Golden cabbage, dem tager jeg. Og også prøv at se mit level. 1, 2, 3. Ja, jeg ved godt, jeg bruger min tid forkert, men ikke snakke om det. Når jeg flyver rundt her, så har jeg langt, så er det altså kedeligt, så holder man øje med, hvad ens level er. Det var derfor, jeg vidste det. Ja, jeg keder mig, når jeg flyver rundt. Og ved, det er bare, okay. De der coral reef biomes for korallerne, det er en af de sjældneste biomes i spillet. Ikke det sjældneste, men en af. Jeg har fundet det her ocean, eller biome. Det hedder lukewarm ocean. Jeg tror nok, det er ikke sikkert, men jeg tror nok, hvis jeg... jeg troede, der var noget med det her, hvis man... jeg gjorde ligesom jeg gjorde der, hvis man bogmilede jorden, at der så kom... det synes jeg havde hørt, at der... Eller det jeg havde hørt, det var egentlig bare warm ocean. Det her, det hedder selvfølgelig lukewarm ocean, men er det ikke det samme? Det troede jeg, det var. Jeg fandt et warm ocean biome. Og så her, der er der også koraller. Men hvis vi lige tjekker. Jeg havde ret. Så er det bare at få en masse koraller. Nu kan I ikke se det mere. Men I kender godt det der. Ja, lige præcis. I kender godt det der med, at... når man flyver meget hurtigt med lighter, ikke? At så er der nogle chunks, der ikke helt loader ind. Især ved vand, ikke? Jo, det gør I nok. Det fandt jeg lidt stronghold på. Kan jeg bruge det til noget? Nej, men er det sejt, jeg fandt det, hvad jeg selv synes? Ja, det synes jeg. Nu har vi alt, hvilket er virkelig godt for mig. Nej, men det har vi ikke. Vi mangler stadigvæk noget terracotta på levent. Og så er der i hvert fald rigeligt af det. Ja, godt. Nu har vi alt. Det her, det er alt, hvad vi skal bruge. Næsten på en måde. Det er ikke helt, fordi... har den her fuld tot? Okay, godt, fordi det kunne godt blive noget, jeg skulle bruge. Nå, men som sagt, ikke helt. Fordi den her maskine, vi skal til at bygge, den er meget stor. Skal vi ikke bare sige det sådan? Og sjovt nok, når den er meget stor, så kræver... havde den zombie diamond sko på? Okay, svaret er mit, men på sko havde den... Wow, det er sjældent. Nå, men som jeg var ved at sige, er den meget stor. Og sjovt nok, så kræver den også rigtig meget plads. Hvilket jeg ikke synes, der er sjovt, fordi det kommer til at kræve rigtig meget mening. Vent, har jeg stadigvæk en beacon hernede? Nå, nej, den kan bare nå hele vejen hernede. Sådan der. Det er det her lag, 54, minus 54, vi skal lave dem på. Men hvorfor ikke lave det helt nederst, helt med bedrock? Det er der er størst chance for diamonds. Og mens det er faktisk, det er rigtigt nok, det er det. Men på lag 53 og nedad, der er der rigtig mange lava pools. Og dem
Den var sådan en farm, eller sådan et drillbord, som vi skal bygge. Det er de ikke særlig glade for. Så skulle jeg fjerne dem hele tiden. Og jeg har ikke kunne google det den her gang. Jeg har virkelig ikke kunne finde noget på det om Google. Så jeg er selv gået ind i det verden på spectator mode. Og så det er, hvad jeg kunne finde. Så er det bedste lag, eller hvor de der store lavapools, de ikke rigtig er mere, det er lag 54. Så derfor skal den bygges der. Og nej, det er et kæmpe areal, som den skal have, den her farm. Eller hvad man kan kalde den. Det er jo ikke rigtig en farm. Men det kommer jeg ikke til at mine med hånden. Så vi skal have en helt masse TNT. Jeg har hentet noget TNT, og så har jeg fundet ud af, hvor altså sådan tyk farmen er, hvis man kan kalde det. Den er 16, det er på det sådan i den her retning, den er. Og så, men normalt er den kun 4. Der er et andet sted, hvor den er 7. Der er lige i enden af farmen. Det er lidt svært at forklare, jeg kommer til at se det. Men jeg kommer til at gøre det 7 bredt, så 1, 2, 3, 4. Nej, vi tager den bare herfra. Det her, det er midten. Så siger vi 1, 2, 3... 4. Og så 5, 6. 5, 6, 7. Ja. Ellers så gør vi den bare 8, sådan at det passer sammen. Ja, det er nok egentlig bedst, ja. Okay, så det vi skal have gjort nu, det er, jeg tænker her, så vil jeg lave en, lang gang, hvis man kan sige det sådan, af TNT. 100 blocks, eller 109 var det vel egentlig, jeg sagde, den var i lang længde. Så det laver jeg. 1, 2, 3. Okay, nu burde der være en række, eller det er der ingen grund til at gøre, men nu burde der være en række, der er 2 blocks, tror jeg nok, imellem hver TNT. Og det ser egentlig ud til, diamonds. Nej, men diamonds. Diamonds. Jamen, jeg skal jo have den diamond beacon der. Diamonds. Og nej, det er altså ikke sådan her, jeg har tænkt bare frem diamonds. Det er bare for at gøre plads til den ting, der skal hjælpe mig med at finde diamonds. Men det gør ikke noget, at jeg også får nogle diamonds imens. Det ender med, at bare det plads, jeg skal gøre til farmen, at det giver mig så mange diamonds, at der ikke engang er nogen grund til at lave selve farmen. Ej, jeg skal ikke blive ved med at kalde det en farm, for det er jo ikke en farm. Det er ikke en ting, jeg bare sætter til at køre, så skaffer den automatisk diamonds. Det er altså ikke sådan, der fungerer. Hvis der er nogen af jer, der skulle tænke det. Det var heldigt, jeg ikke ramte det i den her. Det er langt fra sådan, det fungerer. Det er et tunnelbord. Jeg ved ikke, hvordan det skal udtales. Hvis I kender dem. Det er egentlig sådan nogen som en... jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Men jeg havde sådan en brugte jeg også i sidste video. Eller i sidste sæson, hvor jeg også fik en Diamond Beacon. Altså i hardcore. Der fik jeg bare ikke alle de andre, som jeg får den her gang også. Men der brugte jeg et andet design, som slet ikke er lige så godt som det, jeg bruger nu. Og TNT, jeg skal nok lige passe på. Jeg endte med at rykke den til 3 blocks væk fra det her. Ja, det burde gå sådan semi-fint. Okay, vi tager vist 2 blocks næste gang. Ja, det gør vi. Diamonds. Og jeg har selvfølgelig fortune på den her netherite pickaxe. Fordi, ja, jeg vil gerne gøre den her video mulig, ikke? Eller altså, den er jo også mulig uden, hvad kalder man det? Ja, hvad kalder man det? Fortune. Men det gør det i hvert diamonds. Opdagede jeg ikke dem sidste, hvor jeg ikke har gjort? Nå, men det gør det i hvert fald lettere. Og nu skal jeg så vist lige have ødelagt det her. Og men jeg, som en TNT, fordi jeg er for doven. Nu er vi sådan set ved at have et stort nok rum til den. Fordi, ja, så meget fylder den. Der er 20 TNT-kanoner, hvis man kan kalde dem det, på den. Så mange, og jeg tror, vi brugte sådan 9 til sidst eller sådan noget. Fordi de blev ved med at gå i stykker. Og det burde den her altså ikke gøre. Det håber jeg ikke i hvert fald. Men I skal lige se noget her. Okay, jeg fandt lige ud af noget. Og jeg ved godt, det jeg siger nu, det gav mening til, hvad jeg sagde lige før. Men jeg ville have haft den her til at være hele vejen den vej. Og nej, den er ikke bygget. Det er bare en, der kan vise mig, hvordan bloksene skal være. Den er ikke engang tæt på at være bygget. Altså sådan, den viser mig bare, hvor bloksene skal være. Fordi jeg ikke rigtig, fordi der ikke rigtig findes nogen tutorial på den her sådan. I hvert fald, jeg har ikke kunne finde en i hvert fald. Så jeg tror, at det her det er, hvad jeg må gå efter. Og jeg på en eller anden måde kan ikke finde ud af at vende den om. Så nu bliver jeg nødt til at lave det her igen. Bare den der vej. Yay! Men nu, altså sådan, nu kan jeg da se helt præcis, hvordan det skal se ud. Hvilket nok hjælper lidt. Men hjælp. Det er det, jeg har at sige. Hjælp.
Jeg sætter lige... Jeg fjerner den dog lige faktisk, tror jeg. Og så sætter den en gang imellem, når jeg skal bruge den. Fordi at det er lidt irriterende, og det er et... Det lyder lidt ondt at sige, men på en eller anden måde, men det er sådan set et mod. Men så igen ikke. Og det her, det er... Jeg ved ikke lige helt, hvorfor det er der, men det får jeg væk. Som det har ikke været på hele tiden overhovedet. Og det er heller ikke noget, jeg skal kommentere på hele tiden. Lige så snart jeg er færdig med det, så bliver det fjernet igen. Det er... Men altså, det eneste, det gør, det er, at det kan vise mig, hvad ting, jeg skal bruge for den. Altså sådan, hvad blocks, material list. Og så kan det vise mig sådan, hvad kalder man det? Hvad kalder man det? Sådan, hvor blocksene skal være. Det er det. Ja, nu. Det er bare creeper. Det passer lidt. Og jeg ved, hvad I tænker. Jamen, hvad med derude? Der passer det ikke. Jo. Bare roligt. Det er bare fordi, at der er dem her helt henne i enden, som stikker derud. Det er derfor. At så, det er kun lige der. Der er altså sådan, der er grund til at minde ud. Altså, er det ikke? Men selvom, at vi skal nok lige gøre det lidt ekstra den der vej. Lidt ekstra opad. Og måske også lige en ekstra tand nedad. Det er også kun en ekstra tand opad. Fordi alle de blocks, der er her, de må ikke hænge fast til slimeblocksene. Sådan, nu er det, jeg har tænkt mig at rydde, inden at jeg vil bygge farmen, sådan set fjernet. Og som I kan se, så er det egentlig meget det samme. Og det er også meningen, fordi at de skyder med TNT. Og det her, det er nok lidt overkill, hvis man tænker over, det jeg vil bygge nu siger jeg bare, men bare er en diamond beacon. Men det der egentlig er målt med den, det er, at vi også kan bruge den senere, altså sådan i videoer, når vi skal bruge andre ting, eller hvis vi mangler diamonds. Og her, den der noteblock, okay, ja, den der noteblock, trykker man på, og så skyder den. Man kan også sætte en blok lige der, og så gør den der automatisk. Så den er virkelig smart. Nu kan jeg godt se, hvorfor alle de slimeblocks skulle bruges, og alt det honning, det er der, sådan. Men nu skal den egentlig bare bygges. Så, nu første lag nemlig lavet. Man kan gøre det sådan, at den viser det i forskellige lag, og jeg hader virkelig creeper, så har jeg da fundet ud af, mens jeg byggede den her. Men i hvert fald, så er det her sådan her første lag skal se ud, så er det bare i gang med andet. Okay, nu er andet lag klaret, og nu begynder der lige noget TNT'er, det er i hvert fald blevet placeret. Okay, tredje lager er ikke færdig, men der skal sådan nogle her på, som kan tænde TNT'en, hvis det bliver gjort forkert, sådan set. Det vi skal gøre, det er det her, og så skal vi have en redstone blok, og håbe på alt sammen ikke springer i luften. Godt. Så har vi den, ødelægger den skal nemlig ikke være der. Ødelægger den der. Så sætter vi den honeyblok, der skal være der rigtigt. Vi kan godt sætte dem her også, fordi nemlig, hvis man satte den der, man kan så ikke hoppe på, hvis man satte den i lige så man sætte minecarten helt normalt, og ikke uden at skubbe med en piston altså, så vil den tænde TNT'en. Det er sådan set lidt en glitch, at den ikke tænder. Og jeg har testet den her verden i, eller ikke den her verden, men jeg har testet den her farm i en kreativ verden. Og der var jeg nemlig heller ikke helt sikker på, hvordan jeg lige skulle få dem her hen. Men så tænkte jeg mig lidt om, for jeg har jo bygget nogle tunnelborer før. Ikke den her. Det er første gang, undtagen lige kreativ verden. Jeg snakkede om, hvor jeg lige har bygget den. Men ellers. Og der huskede jeg, at det var, hvordan man egentlig gjorde. Fordi der brugte man også sådan nogle her. Og så tænkte jeg, at der var noget med en pist, så legede jeg lige rundt med det kreative. Og så kunne jeg godt se, at det virkede bare at skubbe den hen på, ligesom her. Så ja, det skal jeg have gjort ved dem alle sammen. Ja. Så det anden gang, så skal vi selvfølgelig have de her rails, eller minecarts hedder det, over igen. Det er virkelig irriterende, at den skulle springe i luften. Jeg håber bare ikke, den gør det igen. Hvis den ikke gør det igen, så er det fint. Altså, så er jeg ikke sur på den. Jo, jeg er, men... Og nu... Ja, det snakker vi ikke om. Okay, nu er den bygget igen. Jeg skal nok lige have et par totems klar. 2 totems, flint. Okay, lige så snart det er tændt, så stikker jeg af. Ja, please. Du ved den faktisk. Wait, what? Jeg mener, selvfølgelig gjorde den det. Jeg var ikke i tvivl eller noget. Nej. Ja, jeg havde ikke noget godt i dem, i det mindste. Nej, den der vil jeg gerne have tilbage. Sådan der. Jeg havde ikke sådan noget særligt godt i dem, men selve shulkerboksen vil jeg gerne have. Der,
Farvel. Perfekt. Jeg tror utrolig nok, det hele det giver fint mening, det hele virker. Jeg skal bare lige have ødelagt alt ved jorden her, og jeg har også lightet det op, som I kan se. Og det skal jeg også lige have sagt, den Diamond Armor zombie der, den nåede desværre at despawn, inden jeg hentede alting til det. Men den virkede, den her. Det er da helt fedt. Nu hvor den virker, så vil jeg have min Silk Touch pickaxe, som er lige her, op til en netherite. Jeg har også opgraderet den lidt, så vi kan se med enchant. Fordi, hvis der er nogen tænker hvorfor, når jeg miner den med fortune, så, altså det er jo godt og det ikke, men, så det fylder alt for meget i inventory. Så jeg tager den af shulkerbox og putter over i, og så siltotser jeg dem, og så tager jeg dem med fortune, når vi kommer op fra minen. Sådan at det ikke fylder så meget, mens jeg er nede i minen. Nemlig, det er smart. Det der skete, det er, at, der kom en creeper og eksploderede noget af den. Det er virkelig irriterende. Og der var alt for mange mobs. Så nu laver jeg en mob switch. Til den jeg laver, der skal jeg bruge en endportal. Jeg tror bare, at den viser mig hen til den endportal, jeg allerede har været ved. Jeg skal bruge en ny en. Så derfor går jeg stik modsat vej. Jeg har så fundet det nu, og det er silverfish spawner, vi faktisk skal bruge, så jeg behøver ikke engang tænde portalen. Jeg glemte så bare at få tingene med. Men jeg har til gen... Fik jeg ikke 3. Det er godt, der er lige den her ved siden af. Fordi så laver jeg lige en netherportal her. Nu er mob-switchen der. Jeg er lidt bange for, at jeg har lavet chunkloaderen for langt væk. Det tror jeg har, men ellers må jeg rykke. Der er 71 NTC's, hvilket burde være nok. Jeg vil jo sige, at der ikke burde kunne spawne over 70, men det ser det ud til. Lad os prøve at se. Altså lige her er der ingen mobs, hvilket er et godt tegn. Mobs i nether, det er meget normalt. Det er fint. Det skal der være. Ja, lige præcis. Så skal jeg bare lige finde tilbage igen. Okay, mob-switchen virker. Det er virkelig dejligt. Som I kan se, der er slet ikke nogen mobs her. Men nu skal vi så teste, om den her, den dur. Ja. Så hvis vi tænder. Please, det var ikke så meget, der var gået i stykker den her gang. Men... Lad os lige prøve at tjekke her. Vi fjerner lige den der cinematic. Jeg gider ikke fikse den igen. Okay, nu er den fikset. Endnu en gang. Mob switch stadig til. Ved du hvad, vi fjerner lige den her til at starte med. Sådan. Please. Nej. Please. Seriøst? Yes. Tror jeg. Vent lige. Vi skal lige sikre her. Jeg også har min trident med, fordi den er sjov. Yay! Jeg tror... Hvad? Mob switch? Mob switch? Jeg har minet lidt med den. Noget andet, den kan. Hvis vi placerer en blok her. Nu håber jeg, det... Ja, nu håber jeg, det virker. Der. Der. Sådan der. Så burde den nemlig... Ja. Se her. Hvis I kan se det. Ja, lige præcis. Så gør den det automatisk. Og altså, det er jo også fint nok. Så er det bare lidt sværere at nå at tage alle diamonds, der vi ser og sådan noget. Men altså, hvis nu man bare vil have clearet et stort område, og man bliver god nok til at bygge den, så den ikke går i stykker hver gang, så er det smart nok, hvis man nu bare vil have minet et stort område, fordi den miner det meget fladt. Det her er mig, der har sat det for at kunne nå op og slå på noteblokken. Der skete det, at der var noget lava dernede, som så tændte noget TNT'en, da den var over den. Så nu er noget af den gået i stykker. Jeg satte min render distance langt ned, så kan det være, at den ikke er tændt lige nu. Og så sætter jeg alle de her ores, jeg har, og så ser vi, hvor mange diamonds og ting vi har indtil videre. Fordi hvis vi har nok, så gider jeg ikke genbygge den lige nu. Hvis vi har nok til Diamond Beacon, fordi... Ja, det kan være i en anden episode, hvor vi skal bruge noget, at vi genbygger den, fordi den er virkelig sej at have. Det ved jeg ikke. Altså sådan, hvis vi ikke har nok, jamen, så tænker jeg, at vi genbygger den. Hvis vi har nok, og I gerne vil have den bliver genbygget, så må I skrive det i kommentaren. Det her, det er alle de års. Jeg hopper ikke lige ned, for jeg har ikke flere rockets. Men i hvert fald, så er det tid til at siltot. Fortune, det hedder det. Så er det bare mine alt. Alle tingene nu er det hele mine. Det ligger i den shulker box. 3 stacks og 8 diamonds. Vi har selvfølgelig flere diamonds. Hernede i chesten, der har vi sådan 5 stacks, tror jeg. Har vi ikke? Næsten 6 stacks, faktisk. Kan vi ikke næsten lave en stacks blocks? Det her skal vi lige smide ind. Lad os lige prøve at se. Jo, det kan vi. Yay, en stack diamond blocks, det er da også ret sejt.
Nå, men jeg må gå i gang med at fikse den. Her kan I se noget af, hvad jeg skulle gøre. Alt det her, der er så mange gange, den her skal fikses. Fordi nu er der noget lava, der har tændt noget af TNT'en, og det er virkelig besværligt. Det her, det har virkelig taget lang tid indtil videre, og jeg er ikke engang færdig. Okay, nu er den klar igen. Skal det bekymre mig, at der ligger en slime? Den der er den i hvert fald, og det er det eneste sted, den lige kan ligge. Nå, det ved jeg godt, hvorfor den er. Det var egentlig, jeg menede. Det er ikke noget. Men ja, der er lava. Det, der skete, det var, at der var noget lava, der tændte TNT'en. Så nu har jeg blokket en masse lava af. Det fortsætter lidt af det herover. Men ja, jeg ved det ikke helt. Og det her, det er en blok under den, så det er fint. Der er også blokket noget af derovre. Det der, det kan ikke nå TNT'en, så alt burde være fint. Nu skal vi bare se, om den dur igen, fordi jeg har bygget lidt over halvdelen af den sammen igen. Sådan der. Og jeg tror faktisk, det gik godt. Lad os lige prøve at gøre sådan her. Det er herinde, sådan der nu er skematicen, eller sådan den der dim, så jeg kan se, hvad jeg skal bygge. Der er ikke mere. Nej, det ser faktisk fint ud. Nogle diamonds? Nej. Fortune. Og selvfølgelig så er mob switchen tændt. Det er egentlig bare Silverfish, der er ved strongholdet, fordi der er Silverfish border og stronghold, ikke? Og så, ja, så sidder de inde i nogle scaffoldings, de kan ikke komme ud. Og så er de egentlig bare fanget derinde og fylder mobcappet. På en verden, der er der et cap på, hvor mange mobs der kan være. Et absolut max. Og hvis man fylder det ud og sætter en chunkloader der, jamen, så kan der bare ikke spawn mere. Det er derfor, at der er slet ingen mobs er hernede. Så vi kan se her, difficulty er på hard. Uanset hvad jeg gør. Jeg kan ikke ændre den, fordi det kan man ikke ved hardcore. Der er difficultyen altid sat til hard. Lapis. Man finder ikke ret mange lapis hernede. Hvis der er nogen, der tænker, det kan være, du finder den der vildt sjældne Deep Slate Emerald. Nej, for den her, den er meget længere nede ved Deep Slate. Hvis man gerne vil finde den, så skal man for det meste være sådan lige ved Deep Slate. Fordi jeg tror slet ikke, at det er muligt for den at spawn hernede. Der ligger en diamond. Men det kunne også være en sjov blok at gå efter i en anden video. Det tror jeg kunne være sjovt. Okay, her der ser I bare en meget speedet op version af mig, der miner lidt diamonds, som I kan se. Ja, der sker ikke så meget her. Jeg skal også blokke noget lava af, for ellers tænder det TNT'en i det. Og ja, det går den i stykker på, så det er lidt irriterende. Men altså, ja, det er fint nok. Og her, der er jeg ret heldig med diamonds, hvad I lige ser. Så heldig er jeg ikke altid, men det er jeg lige her, så det er jo altid dejligt, ikke? Det her, det er lige det, jeg kunne få sådan. Det har taget en del tid, men vi har i hvert fald 4 stacks og 2 diamond ore. Eller deep slate diamond ore. Og så har TNT sprunget noget, så vi har 51 diamonds. Og så har vi en hel masse andre ores. Det er mest kun diamond, jeg har minet, men altså. Alle oresne er blevet placeret. Som I kan se, så er det mest diamonds, jeg har minet. Det andet, det har ikke været helt så vigtigt. Men nu er det i hvert fald bare mine med Fortune 3 pickaxe. Så vi får i hvert fald en hel masse redstone og sådan. Kan I lide den? Sådan der. Så er vi til diamondsene. Så vi kan se, så har jeg en texture pack på, som gør, at, at de har sådan dims her rundt, så de var lidt lettere for mig at se. Jeg har lige sat raketterne ned, sådan at man ikke kan se, hvor mange jeg får, før det bliver vist til sidst. Men skal det her gå lidt hurtigere. Sådan der. Ja. Det her, det er egentlig bare mig, der miner diamonds. Jeg synes, det ser lidt vildt ud at mine så mange diamonds, ikke? Når de er i sådan en stor bunke. Okay, jeg er klar til at se, hvor meget vi har. De diamonds, der er allerede bare minet, så jeg kan sige det. Dem har jeg i inventory, så alle dem her, det er kun, hvad vi har fået ud af at mine det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stacks. Jeg kan lige prøve at tage det inventory ind, og her er alle de andre ting, vi også har fået. Det er ikke helt lige så spændende. Hvis vi nu prøver at hoppe herned. Vi har også lidt diamonds, der ikke blev til blocks fra sidst. Sådan der. Endnu en stack. Og... nej, vi kan bare gøre sådan der. Yep. En stack mere og 11. Er det nok? Nej, jeg tror nok, jeg mangler cirka 25 blocks mere. Så, ja. Vi tager en ekstra den der. Det her kunne det jo godt være, at vi bare lige skulle smide ind i den. Ind i chesten. Der. Sådan der. Den der. Okay. Super. Så er det jo bare ned og mine igen.
Det her, det er en lille smule af de diamonds, jeg skal mine. Det I ser her, det er ikke alle de ekstra diamonds, der bliver minet. Men det er da i hvert fald en lille bitte smule af dem. Så, altså. Jeg minede ikke rigtig andre års, men nu har vi en stack diamonds og 1. Og 5, der er blevet, ja, ødelagt, hvis man kan sige det sådan. Sådan. Der. Sådan der. Det her er alle diamonds, vi fik. Vi tager også lige de 2. Kun 17. Nej, vent, der er en blok endnu. Eller en endnu. Det gør ikke nogen forskel. Vi mangler 8 blocks, så derfor så har jeg har mine 35 deep slate diamond over den her gang. Vi fik 1 stack og 31 diamonds ud af det, så det er nok til de 8. Vi skal bruge plus lidt ekstra. Sådan. Det her, det er nok til Diamond Beacon. Vi mangler bare lige en ting. Selve beaconen. Ja. Få skuld for Wither Skeleton nummer 1. Det kan vi ikke. Nej, okay. Kan vi få en for nummer 2? Jeg bliver lige skudt på lidt ting. Hvordan har jeg fået Wither? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke været tæt på dem her endnu. Nå, der var en tredje. Men så dropper I alle 3 jeres skuld. En af dem gjorde det. Men er det 2? Var det samme? Det var... Nå. Jamen, 1 skuld i hvert fald. Kunne du tænke mig at give mig et skuld? Kunne du tænke dig at give mig et skuld? Måske? Nej, okay. Jeg har ikke mere mad, så jeg kan ikke løbe. Så, nå. Hvordan er der kommet zombier til Nether? Jeg har dræbt lige nogle zombie pigments for mad, men... det forstår jeg ikke. Hvordan... Der kan da ikke spawne zombier i Nether. Kan det have noget med mob switchen at gøre på en eller anden måde? Den påvirker det på en mærkelig måde. Bare fordi mob switchen er aktiveret i Overworld, så er der spawner nemlig stadigvæk mobs her i Nether og End, som I kan se. Det er derfor, at der spawner mobs. Det er ikke fordi, jeg har slukket den. Der er blazes, men vigtigst af alt Wither Skeletons. Okay, du droppede ikke noget hoved, men du ramte mig så. Totem. Der ligger et hoved. Det må ikke blive brændt. Jeg ved ikke helt hvordan, men det gør der i hvert fald. Det må være en, jeg har dræbt. Fedt. 2 hoveder. Wither Skeleton. Blaze. Jeg passer lige på med dig, ikke? Og så skal du bare droppe dit hoved, ikke? Eller lad være. Jeg har 1 bucket tilbage, og den vil jeg meget gerne bruge på at komme hjem, så den her må meget gerne droppe sit hoved. Nå. Hvad med dig? Lasersen er sat ild til mig, men der er en Wither Skeleton. Intet hoved. Wither Skeleton, som I kan se, så er jeg gået... Ja, jeg må så løbe tilbage. Det dropper ikke noget. Tilbage til basen, fordi det er tør for rockets. Jeg fik ikke hentet så mange, for jeg fik da lige brugt et par stykker på at komme herhen. Yes, det sidste. Nå, men så er det bare tilbage igen. Jeg har stadigvæk 2. Kan I huske det her sted? Det kan jeg nok godt. Det er der, hvor jeg fandt slime-chunken. Det kan vi bruge til at summon Witheren i. Sådan der og der. Vi løber lige lidt væk fra ham. Ha! Nu har han fanget. Det er han ikke, men det leger vi, han er. Og... vi gør nok egentlig lige sådan der. Kom her. Det er ikke så svært. Vi har ikke engang poppet en totem endnu. Har vi overhovedet... Nu! Sådan! Vi har mistet et halvt hjerte. Sådan, Wither. Du klarer det sørme godt. Nå, okay. Ja. Jeg vil have... det var godt. Beacon? Så skal vi lave en fuld diamond beacon. Men man kan også lave andet med diamond. Jeg er den eneste, der gjorde det, da jeg var lille. Byggede diamond hus, og de var altid rigtig grimme. Det kan vi faktisk gøre nu i hardcore. Men jeg tror, jeg vælger beacon. Så skal vi til at bygge beacon. Så siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7, 8, 9. Diamond beacon, der bliver bygget. Hvis I vil se mig bygge en netherite beacon, så skriv det i kommentaren. Og beacon. Som I kan se, så er det en fuld diamond beacon. Selvfølgelig bliver den powered med en beacon, og vi skal bare have strength 2. Emerald beacon, den er, ved Wade Farm. Men, så lidt den her på. Nu har vi i hvert fald en fuld diamond beacon. En af hver, undtagen netherite. Så med det,
så bliver det her alt for den video. Hvis I vil se mere Minecraft Hardcore eller Netherite Beacon, så like, subscribe, farvel. Nu har jeg ikke flere rockets.